velkommen tilbage til Alien Swarm efter meget lang tid. Alt for lang tid. Vi er tilbage i Junction, Stewart Junction, et eller andet. Havde den det? Nå, det lå jeg engang mærke til. Fuck det. Du kaster os. Ja, vi kaster os rom. Vi holder os sammen i en krop den her gang, ellers kan vi ikke finde ud af det. Jeg vil gå forward. Jeg tror alligevel ikke, vi kan finde ud af det. Vi kan ikke finde ud af det i forvejen, så det er fint. I skal ikke skyde mig. Tydeligt. Hvad jeg ved, så er jeg ikke et rumvæsen. Ja, hvad du ved, ikke? Ja, hvad jeg ved. Men du ved, det er ikke, hvad jeg ved. Mili! Smart. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan man spiller. Men skal vi ikke bare tage hele den her map, Mili? Ja jo. Jeg dækker bagfra, dreng. Med Mili? Shit. Mili. Attack! Jeg løber sgu bare frem. Fuck ja! Yeah. Ah, okay, det kan jeg ikke. Ah, jeg dør nu. Dør Mathias, eller hvad siger du? Nej, jeg dør, hvis jeg ikke skyder. Martin, du... Det er lidt hurtigt. Du begynder bare, at hun vætter lidt hurtigere, men vel. Jeg stormer bare frem. Hvad skal der her? Hvad skal vi springe i luften? Der, eller... Åh, au. Au. Det bliver så gummet, Benjamin. Au. Jeg er ikke god for andet. Mathias. Bare storm frem. Storm frem. Vi dør så groft nu, gør vi. Det er lige meget. Lige meget. Gør vi bare. Nej. En motorsav. Hvad fuck? Åh, fuck. Det er det her, bro. Oh god! Au, for helvede! Hvem har taget mit våben? Der. Ups. Er der nogen, der har liv egentlig? Og giver en knap. Not enough ammo in stash. Åh, oh, shit, det er dem der! Er dem der, man skal skyde bagfra, ikke? Jo. Mathias, du har meget lidt liv. I know, men jeg spurgte også, om der er nogen, der er liv, eller... Ja. Så sig det, det var simmer. Det var det her job. Kom herop. Ja, nej, jeg løbede helvedes til. Det er din egen skyld. Oh god, man. Andre chiller her. Jamen, jeg er sgu væk fra alt det andet. Hvorfor hello, kan jeg se en eller anden synsvinkel? Skyd de der store. Det er mig, tror jeg. Nå, nej, det er mig. Please, fuck. Skyd de store. Nej. Nej. Hvad så, Mathias? Er der problemer? Yes. Skal du se mit liv? Nej. Giv mig liv! Jeg dør nu. Kom væk, Christian. Nej. Jeg dør. Yeah. Nu dør jeg også. Vi kan godt igen. Nej, jeg er stadig i live. Hvad fuck? Jeg står måske bare frem. En af dem. Sådan går det, når man løber fra midt, ikke? Det er lige meget. Prøv at det, de kan næsten ikke blive dræbt. Jeg gjorde det før. Hvordan bruger man sit, sit dæmmer, man har valgt? Et. Er det et? Ah, det var det sgu også. That seemed to work very far. Hvad for? Nu døde den. Jeg blev mag. Jamen, er de så stadig i live? Er de så stadig i live? Ja, ja, ja. Pas på, Benjamin. Længere fremme, der er der to til dem der. Ja, dem der. To til? Ja! Jeg har... Ah, yes. Liv! Åh... Utrolig, vi kunne redde dig. Nej, utrolig, jeg kunne holde mig i live. Hvad har du så lært af det, Mathias? Bare storm frem. Hjælpen kommer på et tidspunkt. Det er, hvad jeg har lært af det. Jeg håber, I dør. Nåh, unden dig. Hvorfor gik du død? Det larmer meget, det der. Ja, bare en smule. Åh, de er dernede.
Hvad er det for nogle? Au! Au, au, au. Martin lyder som en robot. De er sgu meget i liv. Og Martin dør nu. Eller tæt på. Ja. Ah, ah! Okay, kom her. Det siger du. Ah, ah! Du har aldrig set for det her. Bare flygt. Er det okay, Benjamin? Hov, vi skal smadre noget her. Tror jeg. Ah, satan. Følg pilen på kortet. Bare storm frem. Og vi gør noget. Nå, vi skal slet ikke herned. Ej, så er I klaret. Jo, jo. Storm frem. Jeg har bare løbet. Kan man ikke bare springe over der? Nå. Sådan kan man også gøre. Storm frem! Død! Hey, nå, skal vi derhen? Ja. Ah! The fuck? Jeg har ikke flere granater. Ah! Men det her er de. Ah! Nu dør I. Den skal da bare lade være med at stå stille, som en stjold. Au. Åh, hvor godt. Det er ikke godt det her. Fordi så kan jeg nu være med igen. Ja, den er død. I survived. For the time being. Yes, what do you mean? Yeah. Oh, sorry. Au. Kom så, ned med dig. Au! Jeg flygter bare op. Oh, farvel! Kom så op. Op, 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 op. Op, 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 op. Kom så. Kom så. Kom så. Nej, hvad laver I? Ja. Så er vi klar ved den. Vi kunne. Ja, ja. Jeg sagde vi kun. Vi skulle bare storme igennem. Vi kunne finde ud af noget. Ja, ja. Kig i level. Det gør jeg ikke. Jeg får medical ja, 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 jeg fik alligevel flest kills. Ja, ja. Jeg stormede frem. Nå. Tak fordi du så med. Jeg kan lige dele os op i to grupper på et tidspunkt. Ja. Vi tager den bare. Jeg vil være med til at gennemføre den der. Vi ses næste.